så han skulle på farten igen. Lidt koldt om ørerne. Jeg har glemt at tage hue på i dag, men sådan er det jo. Jeg er på vej ned for at hæve en lille bit smule penge ned i banken. Og så skal jeg hjem, og så skal jeg starte til at gøre mig klar, fordi jeg skal ud til doktormanden. Det skal jo klare sådan noget. Mm. Og så er der møder og alt muligt lort i dag. Det bliver en ret hektisk dag. Men sådan er det jo engang imellem. Det er altid noget, man kan gå hjem og knalde brækker, når man er færdig. Og fandme, ligesom jeg går ud af døren, så tager jeg noget creme på. Og så finder jeg ud af, at jeg kommer til at røre mine bukser. Så der er bare en kæmpe plet på. Så de bukser skal jeg lige nå at have skiftet, inden at det er, at jeg skal på farten igen. For satan. Nå, ja. Men onsdag. Vi er midt på ugen. Der er ikke så længe til weekend, så der er noget til at se frem til. I hvert fald til jer, som ser frem til weekenden. Weekend er jo altid dejligt. Altså, hver end man laver noget eller ej, så er det jo fint her. Kæft, der er mange mennesker, der skal i grillen i dag. Nå, men open out og fed formiddag, eftermiddag, middag, hvad det hedder. Hej!